Ja, så er vi nået frem til aftens andet opgør. Og lad os bare lige starte den gode humor egentlig med, ja, med Dingo med Anders Varegang. Der sidder noget, der sidder, hvad er nu det for en reference til? Så enlighten os. Hvad er der, Anders Varegang er? Jamen, det er en 12-årig knægt. Så altså en årgang 2006. Ja, det er ikke det, jeg forstår. Nej, det er det ikke. Men han er altså et kæmpe talent i dansk FIFA, og desværre så går der 4 år, inden vi ser ham her. Men han har vundet flere turneringer allerede, og har slået nogle af de her Brøndby-drengene online. Og jeg synes, det er god humor lige at tage sådan en maske på og også repræsentere ham her. Han er sikkert ked af, at han ikke kan stå derinde og kæmpe for Vendsyssel. Det her, det går hen og bliver en spændende kamp, fordi at Brøndby er, som det blev sagt tidligere, lige nede i en bølgedal rent FIFA-mæssigt. Og Vendsyssel fik altså det her vanvittige comeback i går, hvor at Åby scorede i sidste sekund mod Adel og sikrede den 3 point. Og det kan altså give noget momentum, som vi allerede ser her. De har også kniven for struben i ligaen. Bjarne må også gerne dukke op. Det passer bare på fiskopladsen. Alle er velkomne. Hvad skal vi lige se? Første mål. Nej, det er godt spillet. Godt spillet 1-0. Kom! Ja, det er flot. Man kan se også forståeligt nok, Dingo, der altså blev holdt på 0 mål i går, hvilket er helt vildt. Ja. Ekstra vigtig scoring for ham. Der er god damage control fra Hedegaard. Det presser på lige nu, ja, det gør han. Dingo. Hulit kan komme til skud. Den er tilbage. Nej, ikke optimalt med Makalele. Og den position, Mbappé bedre. Helt til helt godt skillet. Oh, lægger op der. Kom med et indlæg. Kom nu, så ser vi igen det her. Uha. Oj. Makalele. Får han bygget op. Får han holde farten, og det kan godt komme en overtalsmulighed her. Skyder bare. God redning. Hansen når modsat. Glimmerne. Fri her. Ja, det er godt spillet. Det der. Sådan. 2-0, Brøndby. Det er altså flot mål, det der. Får den selv i dybden. Langs højre side. Og så en aflevering ind. Det er godt her, Ronaldo. Ligger op. Stærkt. Der er straffe. Ja, straffespark. Og den bliver faktisk hakket ind efterfølgende. Folk er ikke enige, men jeg tror, den er god nok. Nu ser jeg så lige at flik den op, og så bliver han bare stoppet. Ronaldo. Ja. Sikker scoring. Meget, meget sikker scoring endda. 3-0. Er det noget, man skal have lov at gøre, eller ikke undervejs i kampen? Nu, så er det Maneva, så er straffe. Og der er ikke straffe. Nej. Men han lægger sig og giver ham bolden alligevel. Så kommer han der i stedet. Ja. Ja, overbærende smil fra Dingo og monstrøs frustration, forståeligt nok, hos Hedegaard. Så ja, det kan være, det kommer ud, så jeg kan få det. Ej, mand! Jamen, det er klogt nok, for jeg tror ikke, den aflevering ude på højkant ville være gået igennem, hvis han prøvede på det. Det er så langt ind i overtiden nu. Kan han lige få den op og få en sidste chance? Jeg tror bare, han kørte den ud, den her Dingo. Ja, det kan man godt forstå. Virkelig, virkelig godt slået tilbage af Brøndby. Godt slået tilbage af Dingo Lettelsen. Suk her hos herren. Det kan man godt forstå. 4-0 over Hedegaard. Ja, vi snakkede om Vendsyssels vilde comeback i går. Den bliver så lige måske lige en 3-4 gange så vildt, hvis de vender det her. Åby skal op og lave en 4-0'er. Ja. Bare for at få udgjort derudover, så er det plus 5 mål. Det er svært at se det ske. Ja, det er ikke likely. Men lad os nu se. Det er også nu spillet Dingo dårligt i går. Fredberg gjorde det rigtig godt. Hvis Brøndby kan ramme niveau begge to, så er de bare et skræmmende hold, og så er der ikke næsten nogen, der kan slå dem her i ligaen. Og det kan godt være kampen her, hvor de viser, hvor stærke de egentlig er. Fordi hvis Fredberg kan komme i gang nu og være lidt skillbaseret, så kan man ikke stoppe ham. Hvorfor kaster han ikke højt der? Stor fejl. Lad os se, om man kan straffe det. Hvad tror jeg, han gør? Ej. Det her nye noget med at flytte målmanden, lad os lige se her. Øj, der i. Jeg kommer, kan nå den. Svart med dem derinde. Oj. Så får man altså en e-mail fra IA, der giver invitation til de her turneringer. Qualifier til Vigga Nøj. Det er noget af en præstation. Ja, det må man nok sige. Lad os se her om... der kommer det første mål. Det kommer så der fra Fredberg. Ja, så løsner det lidt op. Han har jo en fin føring, men man har også mærket på ham. Han vil også gerne ud og statuere et eksempel, ligesom det lykkedes for Dingo. De her udkast, de her skarpe problemer for begge spillere. Så kan den komme der. Men han har ramt den første mand, tror jeg. Ej, ja. Sejler defensivt lige nu fra Fredberg.
Det vil han gerne. Hvor er min sidste stød her? Ja, hvorfor ikke? Det var en kanon, det der. Det er svært for Fredberg lige på Courtois. Ja, vi har sådan set nogle fantastiske flip-ups. Og tid til anden. Virkelig godt stået tilbage det her. Brøndby 2 clean sheets og en samlet 5-0. Sikker sejr over Vendsyssel.